Hi and welcome to Canada. Tilbage i hvert fald. Vi har lavet en masse videoer nu, og jeg tror, de alle sammen uploadet. Men det er Weibo Loot only. Jeg skal også lige ind og sige det til Bjørn. Men han har ikke lige lukket. Ja. Jeg kan ikke det der. Bjørn, jeg kommer lige ind til dig. Bjørn! Vi laver Weibo Loot only. Det var godt, det var godt. Okay, godt. Nej! Nej, så får du. Okay, hvad for en nær vil du helst have? Ja. Så ser de dig igen, Pelle. Så har de sådan en her utrolig sej tingest. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er sådan en her. Ja, jeg har hvad kan det måtte være? Jeg tror, det er sådan en hotel. Det kan du faktisk godt lide. Altså, jeg ved sgu det godt, hvad det er. Jeg er ikke dum. Har du aimbot-pistolen, Pelle? Nej, hvor er du heldig. Så er jeg heldig. Ellie. Gander. Det gjorde næst frem. Headshot. Det er French auto. Sådan, og så suger jeg bare ind. Det så virkelig fedt ud. Lad os lige se nummen her. Den er da meget fedt. Hallo, den er fast. Det er faktisk værre, end jeg troede. Wow, det er meget højt. Jeg blev skudt. Ja, jeg er gået ind til padden. Der er så mange grønne ting. Er din røv også pæn? Du har sgu en hale. Damn. Jeg zoomede bare ind på en røv. Se, jeg snyder jo heldigvis. Ja, går det godt? Ja. Okay. Ja, folkens, I kan ikke lige se Fortnite i lidt tid, men jeg skal finde en måde for sådan, så vi kan sætte den op. Ja, det er sgu ikke for mig. Jeg har en idé om, hvad vi kan. Nogen er skyder. Hvad er det, der er skyder om mig? Nej. Oh, nej. Den lukkede sig sammen. No, ja. I'm sorry. Det går jeg venter. Går det godt? Nej. Nej. Pelle! Du tager den hjemme kors. Wow, det ryster sådan. Nej! Oh! Shit, Bjørn. Bjørn, du bygger altså lidt skævt. Har du mange match? Du har rigeligt. Kunne jeg lave hoppe? Kunne jeg lave hoppe? Hey! Ayo, bro! No go! Gå op og træk bossen, kan jeg ikke blive kraft? Lad os lige se, hvor mange der er tilbage. Har du kigget? Vi skal op og træk den. Pelle! Du snydte mig! Nej, min! Kom her, kom her, to! Hvor så er det min? Hej!
det godt, Bjørn? Ja. Filmer du? Ja. Yeah! Hej og velkommen til den her video. Ja, vi har sagt velkommen. Har vi det? Ja. Der er gået 5 minutter af dem. Nej! Jeg kan ikke slukke ud af. Drenge, skal vi snart spille noget i VM? Hey, jeg har lagt bare til noget. Det bliver vi, altså, man kan også få følgere i VM. Og vi leder efter følgere. Så hvis I er Julix eller Golden Jay, eller sådan nogle virkelig gode YouTubers, der har mange visninger, så se lige, at I også kan se den her video, som der er meget god. Please gør det. Fordi nu får jeg visninger. Vi er jo kun 9 år, og vi har en på 7 og 8. Og det er mig, der er 9. Er vi 9? Ja. Nej, og så vil vi også gerne visninger sådan. Ja. Og så vil vi også gerne have mange visninger sådan, så vi kan bare på lund, og så køber vi en mikrofon. Fordi man kan altså ikke særlig godt høre os. Vel? Det kan I bare skrive i kommentaren. Men skriv i kommentaren også challenge. Mythic loot, only grønt loot, eller alle de der. Jeg har en idé! Vi skal lave guld only. Ja, det var en god idé. Jeg sagde til dem, de skulle skrive det. Men jeg kan egentlig skrive det. Prøv at tænke, hvis vores venner er lidt sjældent. Jeg får Nannas alle på min plads, det synes du. Hvad hedder hun vores YouTube-kanal? Jeg kan lige kigge der efter. Ja. Er det her stadig første video? Jeg tænker, jeg slutter af nu, og så kan I se anden part af den her video. Ja. Men der er vi måske noget lidt længere. Hej, vi ses. Vi ses, ja.